Hej, jeg er lige med dig. Et øjeblik. Epic McDonald's prank. Og jeg er tilbage til dig. Du må undskylde, hvad er du? Ja, vi skal have 2 chili cheese stops. 2 gange top? Yes. Ja? Og ikke mere. 2 på med top? Ja. Yes. Så kan I bare frem til Mathis, mine bukser, de er ved at runde ud. Fuck, hvor godt. Fuck nu af! Kan du bare sige, han kan... Lidt sjovt, må man da også altid have det. Jamen, man kan ikke det der. Jeg tror altså også, jeg skal optage det her. Har I overhovedet penge med til det der? Han siger mig Har du rigtig penge? se. Hvor er det? Hvorfor ikke bare løbe, dreng? Han er ikke klar. Nej, kom nu. Nej, vent lidt. Vent, så han ikke ser. Oj. Kom nu, dreng. Han betaler. Kom nu. Joachim, skal jeg tage den på? Skal jeg tage den på? Yes, vi skulle have 2 chili cheese stop. 2 gange top. 20 kroner. Tak. Tusind tak. Fortsæt god dag. Sådan! Epic McDonald's prank! Fuck yeah! Woo!